Ja, de kan jo nok se, at dette her ikke har noget som helst at gøre med Thule i Grønland. Men en smule geografisk orientering om det følgende må være på sin plads. Og når stedet er Bergen i Norge, så kan man skaffe sig det store overblik over byen heroppe fra Ulriken svævebanen. Så stort som nu et overblik kan blive, når dovne regnskyer hænger lavt om fjellene udenom byen. Det var vådt i vejret, da vi i en af de sidste dage i april her i Bergen opsøgte en landsmand, som havde en historie at fortælle. Nu ville tilfældet, at mens det silede ned over selve byen, så var det så nogenlunde opholdsvejr på den anden side af fjeldet, hvor vor mand, Peter Wamberg, bor i en lille forstad, hvor bebyggelsen breder sig op over fjeldets sider. Her har vi så nogenlunde i midten af billedet Peter Wambergs hus. Det er en villa, som er opført i træ, sådan som det jo er tilfældet med så at sige alle husene her på stedet. I sine unge dage for Peter Wamberg til søs, men bosatte sig i Norge i 1913 og gik over i forsikringsbranchen. Nu er han pensionist, men en virksom pensionist. De er ikke bange for at gå til værs på stien, hr. Wamberg? Nej, jeg har jo levet op i sejlskibenes rikninger i mine gamle dage, i mine unge dage. Ja, i deres unge dage. Ja. Ja. Er de ved at gøre huset i stand? Ja, man må jo holde huset ved lige. Det sørger de selv for? Ja, det gør jeg. Ja, for de er jo ikke nogen ung mand mere. Nej, jeg fyldte 80 for nogen tid siden. Ja. Finder de ikke, at det er en smule risikabelt at komme så højt til værs? Nej, det synes jeg ikke. Men der var en af mine naboer her, som kom og tilbød og ville gøre arbejde for mig. Fordi han sagde, at jeg var gammel. Det finder de ikke, der er nogen rimelighed i at sige. Nej. Siden 1938 har Peter Wamberg boet i huset her, med udsigt til fjeld og fjord. Det vil sige en stump af Bergensfjorden, som skærer sig ind her en halvsnes kilometer fra Bergens centrum. Her behøver man ikke at støbe fundament til huset. Her må man sprænge i klippen for at jævne en smule på terrænet. Men springer vi nu tilbage til 1910, så træffer vi Peter Wamberg som styrmand på den skude, som førte Knud Rasmussen og Peter Freuchen til Thule, hvor de grundlagde verdens nordligste handelsstation. Her ser vi ham i forgrunden, lidt til venstre i lys skjorte, bag ham Knud Rasmussen med blød hat, og til højre for ham bagved Peter Freuchen. 8 mand var med på det historiske togt, og man sejlede med det lille skib, de ser her. Kun Peter Wamberg er tilbage. Hvordan gik det til, hr. Wamberg, at de kom med som styrmand på den ekspedition? Jeg fik hyren igen med en avisannonce i København på et tidspunkt, da jeg var ledig. Var det Knud Rasmussen, som averterede efter? Nej, jeg tror, det var kaptajnen. Jeg fik hyren gennem kaptajnen. Havde de i øvrigt noget kendskab til sejlads i arktiske farvande? Nej. Hvad var det var jo spændende. Det var selvfølgelig spændende, og hvor gammel var de altså dengang? 26. Og Knud Rasmussen og Peter Freuchen? Knud Rasmussen var vel 31, og Peter Freuchen var vel 26, han også. Ja. Var de klar over, hvad Knud Rasmussens egentlige hensigt med at oprette Thulebasen var? Ja, det talte han meget om. Det var at hjælpe polareskimoerne og fra over til civilisationen. De havde nemlig dengang besøg af de skotske hvalfangere, som blandt andet byttede dem med geværer og blåræveskind, eller synåle og blåræveskind.
Men når ammunitionen er opbrugt, så er et gevær værdiløst. Ja. Desuden så ville Knud Rasmussen skaffe sig et sted som basis og udgangspunkt for sine senere ekspeditioner. Var det virkelig noget, han allerede på det tidspunkt havde planer om? Ja, det havde han. Fortalte han om det? Ja, han fortalte om sin påtænkte rejse vestover langs Nordvestpassagen for at finde rede på eskimoernes oprindelse. Ja. Hele ekspeditionen var i øvrigt et privat foretagende, så vidt jeg ved. Ja. Knud Rasmussen og frøken fortalte morsomt om deres rejser i de danske byer, hvor de fremviste lysbilleder og holdt foredrag om polareskimoerne. Med den hensigt at skabe kapital, vel? Ja, desuden fik de vel hjælp af venner. Ja. Og jeg formoder, at Knud Rasmussens svigerfar Etarsrud Andersen også har hjulpet til. Ja. Hvad var det for et skib, de sejlede med? Det var en liten tremastes lettop skonnert på 64 bruttotons. Og et lille skib. Og med en hjælpemotor på 16 hestekræfter. Ja, den lastede vel omkring 100 tons. Det var jo ikke ret meget. Nej, Var den udstyret til ishavssejlads? nej, det var den ikke. Vi sejlede med den, som den var. Uden ishud og uden udkigstønder og uden isforstærkninger. Det var, kan man vel sige, et dristigt foretagende. Ja, det kan man godt sige. Var det dumdristigt, hr. Bamberg? Det tør jeg ikke sige. Det bliver jo en skønshag. Var det noget, som de gjorde dem overvejelser over? Nej, nej. Vi rejste jo i tillid til, at det skulle gå godt. Og Knud Rasmussen havde jo kendskab til, at det kunne være isfrit og fremkommeligt på den tid. Ja, hvad tid var det, de stak af? Det var i juli måned, midt i juli 1910, tænker jeg. Ja. Hvordan forløb rejsen? Den forløb godt. Vi havde lidt motorskader af og til. Vi måtte ind til Torshavn og få repareret motoren. Så kørte vi os fast i isen op i Davidstrædet. Ja. Men vi måtte ud på isen og forsøge at få skuden fri med håndmagt. Og det lykkedes. Så anløb vi Godhavn. Og der kom kajakkerne ud og tog imod os. Og vi dansede i forsamlingshuset om aftenen. Så gik vi videre til Kegetak. Og der var en onkel af Knud Rasmussen. Der fik vi hunde og hundefoder og seletøj til hundene. Ja. Og sådan. Hvor mange hunde fik de ombord? Jeg antager, at vi havde mellem 20 og 30. Hvordan med at holde styr på dem? Hvordan med at holde styr på alle de hunde ombord? Hver enkelt hund blev bundet. Ja. Og Knud Rasmussen og frøken fodrede selv sine hunde. Men vi kunne jo ikke spule. Vi havde jo dækslast, så der var et syndigt leven og griseri ombord af alle de mange hunde. Ja. Hvad var det for en dækslast, de havde med? Vi havde granstammer og petroleumstønder og hundefoder og en eskimo-kone i telt med hendes 11-årige søn på dækket. Foruden en 19-fods båd, som lå med kølen i vejret. Ja vel. Den Eskimo-kvinde og hendes 11-årige søn, var hun med fra Danmark? Hun kom ombord i Godhavn og bad om at få være med.
Knud Rasmussen sagde, at vi kan ikke tage det med, for vi ved ikke under hvilke forhold vi kommer til at leve. Hun svarede, at jeg kan ikke få det værre, end jeg har det nu. Ja, der er du den rigtige for os, sagde Knud Rasmussen, og så fik hun lov at være med. Og både i telt på dækket? For øvrigt var der spurgte jeg en dansktalende Eskimo i Godhavn, hvad de mente om Knud Rasmussen blandt grønlanderne. Tja, sagde han, næst efter vor herre, så tror vi jo på Knud. Det kan man vist nok have en tillidserklæring. Ja, det kan man. Og den tillid var stor blandt alle eskimoer og grønlandere. Det mærkede de vel også, da de nåede frem til Thule om I høj grad. I høj grad. Hvordan blev de modtaget deroppe? Med glæde. Eskimoerne kom jo ud og tog imod os og hjalp os på alle mulige måder. Først med at slæbe. Vi satte vores både skibsbåden og den anden båd på vandet, og eskimoerne havde en båd, og det var blevet stille, og vi havde fået slået vingerne af propellen. Så det sidste stykke blev vi slæbt af de 3 små både med polareskimoerne til hjælp. Ja. De har her stående, herr Wamberg, et gammelt bokskamera. Og det tog de jo en del billeder med, blandt andet nogle billeder af Thules polareskimoer. Ja, jeg tog billeder af polareskimoerne og deres vinterboliger. De var opbrudt, fordi der var sommer for udluftning. Og for øvrigt af skibet og lastning og losning. Hvad var deres første opgave, da de kom i land deroppe? Vores første opgave efter, at vi var gået til ankers, det var at få losset dækslasten, som bestod af hundefoder, granstammer og andet, som vi havde på dækket, og få spulet dækket. Det trængte til i høj grad. Det var søfolkenes begyndelse. Knud Rasmussen gik i land og oprettede sine telte og holdt spisefest, hvortil Samik leverede maden. Det var 2 år gammel valroskød, som han havde haft liggende i sine kødgrave. Hvem var Samik? Samik var en anset storfanger deroppe, som havde været med Peri, og han havde altid sine kødgrave fulde. Må jeg lige spørge den, hvordan smager 2 år gammel valroskød? Det smager godt. Kød rådner ikke der på samme måde som her. Temperaturen kommer ikke højere end til 0 punktet, og køddet det sorner. Ja. Frøken skulle for første gang spise på eskimoisk, fortalte han. Ja. Han lukkede øjnene og bed i køddet, men han åbnede ikke øjnene igen, før han var mæt, og der havde han spist så meget, så han ikke kunne åbne sine øjne. Spiste de ligesom mad? Spiste de ligesom det er frøkens beretning. Ja vel, ja. En handelsstation, den består jo af et hus, og Knud Rasmussens lille Thule station, det var jo kun et enkelt hus. Ja, vores første opgave, det var at losse huset i land, som vi havde i lasten. Og der kom Knud Rasmussen og spurgte mig, om jeg troede, jeg kunne losse skibet med kun polariskimoer til hjælp. Jeg spurgte ham, hvad hedder godt på eskimoisk. Det hedder noget sådan som a-ying. Og hvad hedder dårligt på eskimoisk? Det hedder noget sådan som ajok eller ajok-hok. Ja, så skal vi nok klare det. Men de må endelig ikke blive vredt.
på eskimoerne, om de gør noget forkert, sagde Knud Rasmussen. For disse mennesker, de hjælper dem, fordi at de synes, det er morsomt. Og hvis de skulle blive vredt, så vil ikke polareskimoerne synes, at det er morsomt længere, og så går de, og ingen magt på jorden vil kunne få dem til at arbejde igen. Hvordan gik det så? Det gik udmærket. Vi lossede jo på åben strand, og når skibet var lastet, når båden var lastet, så kunne den jo ikke flytte ind til land. Så hoppede jeg i vandet og bar eskimoerne i land, for deres fodtøj var jo ikke tæt. Og når båden så var lettet, så kunne vi jo trække den så langt ind, så vi kunne få lasten i land. Ja. Og det morede dem alt sammen. Det hus, de rejste deroppe, det var vel så nogenlunde gjort færdigt hjemmefra? Det var færdiglavet af flager med imprægnerede trærammer, og de skruede sammen af et færdiglavet jernskelet af vinkeljern. Ja, det står der jo endnu. Ja, det har jeg hørt, at det står endda, og det vil stå i lange tider, hvis ikke vinden får lov at komme ind i det. Ja, ind i det. Ja. Ja, havde de vanskeligheder, da de opførte huset? Ja, det holdt på at blæse væk for os. Nå? Men der klarte Knud Rasmussen situationen ved at få eskimoerne til at tage hver sin glasrute og sætte på plads samtidig på vindsiden. Ja. Derved tog vi trækken væk og bergede huset, men der blæste 3 tagflager væk, Ja. og, som vi ikke fandt igen. Nej. De blæste simpelthen væk. De varer, som Knud Rasmussen og Peter Freuchen ville udhandle til den eskimoiske befolkning, hvad var det for varer? Ja, det var jo varer af alle slags. For eksempel sådan en fyrstik æske. Ja. Jeg tror de den er værd blandt polareskimoer, som er vant til at tænde ild ved hjælp af flintesten og mus. Ja. En synål er jo vældig meget værd hos dem, som er vant til at lave sine synåle af bindsplinter. Ja. Så de eksempler på polareskimoernes håndsnildhed, om man så må sige? Ja, jeg så jo deres telte, som de lavede. Det fineste, man ser, det er vel kajakkerne, som de laver, og deres våben. Ja. Som at tænke sig, at disse mennesker kan lave kajakker uden træ og uden synåle til at sy skinnene sammen med. Jamen, hvad lavede de der af kajakkens skelet af, når de ikke havde træ? De lavede skeletter af rensdyrenes og sødyrenes ben, og renernes horn bruges også meget. Ja. Hvordan vil de karakterisere Knud Rasmussen som ekspeditionsleder, hr. Wamberg? Han var jo den fødte leder. Han var jo præstesøn fra Jakobshavn og havde der allerede som barn været leder blandt børnene, og samtidig havde han lært sig til at kende til hunde. Og han var jo alle sine dager en vældig dygtig hundeopdrætter og hundekusk. Og det er noget af det vigtigste for en polareskimo. Ja, og det er vel ikke mindst vigtigt for den, som gerne vil sætte sig i respekt over for andre mennesker. Ja, han hævdede sig jo vældigt, fordi på grund af for det første kunne han tale sprog. Ja. For det andet var han jo af naturen en modig mand og en født leder, og for det tredje havde han stor personlig charme. Ja. Så de grønlandske polareskimo-kvinderne, de syede jo fingrene af sig for at gøre pelsklæderne hans fine nok og gode nok. Ja.
De har fortalt mig, at Peter Freuchen var den praktiske mand på ekspeditionen. Var det i modsætning til Knud Rasmussen? Ja, det kan man godt sige. Man kan nok sige, at det rent praktiske, det der at regne og beregne, det interesserede ikke Knud Rasmussen så meget. Men derimod var han manden, som kunne klare alle vanskelige situationer, på grund af alt, hvad han havde lært helt fra sin barndom af. Ja. Hvor lang tid havde de egentlig til deres rådighed i sommeren 1910 med det arbejde, de skulle udføre deroppe? Vi havde cirka 3 uger, og i den tid fik vi lasten i land og fik bygget huset og tog last ombord og gjorde os klar til hjemrejsen. Det var ikke lang tid at have. Nej, det var det ikke, men vi var nødt til truet for ikke at fryse inde. Ja. Hvad last havde de med hjem? 3 tønder med valrosskind, 311 blårevskind og nogle valrostænder og narhvaletænder. Det tyder jo på, at det var et godt jagtdistrikt omkring Thule. Ja, det var et ypperligt vildt distrikt. Men Knud Rasmussen og Peter Freuchen blev selvfølgelig tilbage, da de sejlede. Ja, de blev jo deroppe for at grundlægge sit arbejde. Ja. Når nu de ser tilbage, hr. Wamberg, hvad betydning har det så efter deres mening haft, at Knud Rasmussen tog det initiativ dengang? Det har haft en meget stor betydning for polareskimoerne, at han kom netop på det tidspunkt. Hvorfor netop dengang? Fordi hvalfangsten var ophørt. Hvalfangerne brugte dem jo lidt ammunition, blandt andet. Vil det sige, at polareskimoerne derved, at der ikke kom hvalfangere mere, var ladt i stikken? Der var de henvist til at bruge sine gamle prøvede fangstmetoder, men de giver jo ikke så meget. Knud Rasmussen, han levede og åndede jo for polareskimoerne, og man kan sige, at han nåede sit mål i fuldt mund ved at anlægge stationen netop da.